kæmper mod er jo en stor krig mellem Danmark og Sverige, hvor i første dele af den store krig går det rigtig godt for danskerne, men langsomt hvor svenskerne overtaget, og til sidst i de her krige er begge stater så udmattet, at de rigtig kan vælge. Denne her del af svenskekrigen med slaget ved Nyborg foregår under det, vi kalder Carl Gustaf-krigene i 1658 til 59. Der går det rigtig, rigtig skidt for danskerne. Det er der, hvor svenskerne går over isen. Det er der med Gøngehøvdingen. Og det er med Roskildefreden, hvor Danmark mister Halland, Blekinge og Skåne. Og Bornholm og store dele af Norge. Og efter den her Roskildefred, der tænker den svenske konge, Carl Gustaf, at det var meget nemt at teste danskerne, så han gør det igen. Han erklærer Danmark krig, og hele Danmark bliver besat på nær en enkelt by. Det lyder næsten som Asterix, og den enkelte by, der ikke bliver besat, det er København. Det er der Frederik III. Kongen, han siger, jeg vil dø i vrede. Det siger propagandaen i hvert fald bagefter. København falder ikke, og den svenske her trækker sig langsomt tilbage mod Fyn. For i mellemtiden er der kommet en stor allieret her, med både danske soldater, hollandske, polske husarer, tyske soldater. Det er en kæmpe allieret her, der ender med at mødes uden for Nyborg til et gigantisk storslag, hvor vi har kildemateriale fra hele Europa omkring det. Men hvis danskerne havde tabt det her slag, så ville vi snakke svensk i dag. Det gør vi heldigvis ikke. Svenskerne får bank, og Carl Gustaf-krigene slutter ved slaget ved Nyborg. Den her slagmark, den vi arbejder meget på. Undskyld, jeg lige afbryder, Nikolaj. Ja. Der er noget med lyden. Ja. Prøv. Der er ligesom sådan noget, der skratter. Prøv engang bare bruge computerens til mikrofon uden... Gør vi lige det? Ja. Det skal... Prøv lige... Det skal ikke være nemt. Bedre. Var det bedre? Ja, nej, det skratter stadigvæk en del. Der er den her store slag. Og der har vi arbejdet på den her slagmark. Kan jeg høre mig, når jeg sidder her, for jeg sidder lidt langt fra computeren? Ja. Godt. Hvis I kan huske slide, som Nikolaj viste lige før, der var der et prospekt, som viser tusindvis af folk, der kæmper med hinanden. Det var det, der var længst til højre. Og i 2008, der skulle det lokale Djursjusberg, der skulle lave et kæmpe skovrejsningsprojekt. Og den forbindelse tog vi ud midt imellem alle de der tusindvis af mennesker, der var tegnet på prospektet, for at se, om der var spor efter slaget. Det var der så ikke. Og det betød jo så, at vi blev nødt til at rykke en sand tilbage og kigge på det hele en gang til. Så vi endte med at lave nogle ret omfattende arkeologiske undersøgelser med detektor, for at se, om vi kunne lokalisere slaget, altså kamphandlinger. Vi studerede selvfølgelig de her kort, som åbenbart ikke fortalte hele sandheden om, hvad der var sket. Og så dykkede vi ned i, hvad vi kunne få fat på det tidspunkt af skriftlige kilder, breve, beretninger og hvad vi nu ellers havde at kigge i. Yes. Og jo flere spørgsmål vi sendte ud i verden, kan vi sige, når vi undersøgte, desto flere forskellige svar kom der tilbage. Eksemplet her, der kan I se, at der er en masse små røde prikker. Det er en masse forskellige kugler, en tæt samling ved en gravhøj. Og vi vil gerne prøve at finde ud af, hvorfor er det, de her kugler opfører sig, som de gør lige nu? Altså, hvorfor samler de sig den her gravhøj?
Og det første bud, vi havde, det var, at det var nogle ryttere, hvis skud har ramt jorden i det her område. Men da vi sendte spørgsmålene ud til andre, så kom der andre ekspertsvar tilbage. Og det, der langsomt begyndte at blive synliggjort for os, det var, at der er en del tabt viden omkring, hvordan våben fungerede på det her tidspunkt i 1600-tallet, hvor kraftfulde var de, men også de termer, man bruger i kilderne. Altså, hvad betyder en dobbeltmusketkugle afstand? Hvad er det for en afstand? Så der blev simpelthen besluttet, at vi selv måtte opsamle noget data, som vi kunne bruge for at forstå våbne, og derfor også forstå de fund, vi fandt derude. Og i den forbindelse tog vi fat med nogen, der har en masse erfaring med krudt og våben. Vi startede med et samarbejde med det nuværende Krigsmuseum, og der fandt vi ud af sammen med Jørgen Valsæt den indre diameter på de her forskellige typer våben, der var brugt. Og der blev brugt pistoler, som var de mindste, og så var der en mellemstykke, som vi kalder karabiner, og så var der musketter, som havde de store kugler. På den måde kunne vi jo ud fra fundspredning sige en hel del om, hvad for nogle enheder, der opererede i de forskellige områder, og det kunne vi så krydse med de forskellige kilder, vi havde. Men vi havde også den her idé om, at, som Nikolaj siger, der er en masse viden, der er gået tabt. Vi ved simpelthen ikke nok om, hvordan de her våben har fungeret. Der, hvis I kender det gør I nok, Danske Artilleriregiment, de stillede op, og vi gerne være med på det her. De havde stor erfaring med at teste ammunition i forbindelse med NATO også. Så derfor så havde de egentlig den teknologi, vi ledte efter, og vi havde den viden, vi ledte efter. Men de havde jo ikke så meget tid, kan man sige. Tiden var lidt knap. Så vi fandt ud af, at måden at gøre det på, det var, at det første forsøg, som vi fortælle om våbnenes effekt, blev vi nødt til at dele ind i 2. Første forsøg blev holdt i Hånsbøl. Og der er et lille billede af os, der var samlet om det projekt der. Skytten kan I næsten se. Med gevær, så står jeg ved siden af en bue i jakken, og så er det Bjørn, der står i midten, og det er ham, der har hjulpet os med at bearbejde alle de her data. Han er ingeniør. Det første, vi skulle finde ud af, det var, om der var en eller anden form for sammenhæng mellem mængden af krudt, der blev anvendt, og den længde, som kuglen de kunne flyve. Og vi havde siddet og læst på en masse ældre kilder, og vi havde en David Millers Ph.D.-rapport fra England, som vi sådan gerne ville relatere sig ind i, som havde, når vi havde vores forsøg lavet, så havde vi sådan et større referencesystem, vi kunne kigge ind i. Så vi prøvede med forskellige mængder krudt, og så ned under geværet, som vi kan se der, eller musketten, der står der en V0-radar, og den måler så udgangshastigheden. Vi havde på forhånd besluttet os for, at ud fra de 3 forsøg, vi kendte til, og ud fra nogle forsøg fra 1700-tallet, at vi skulle have en udgangshastighed på ca. 450 meter i sekundet. Og så galt det simpelthen om at prøve at klatre derop af. Og vi nåede så til et punkt omkring de 9 gram krudt, hvor at Niels, som havde den fine gamle måske, han turde simpelthen ikke være med bange på sin våben. Men så lavede Bjørn en beregning, som vi kan se på. Nej, den kan vi ikke se. Den kommer nu. Den kommer nu. Hvor I kan se, at hastigheden den var sådan lige frem proportionelt voksende med mængden af krudt. Så vi kunne i forsøg 1 konkludere, at hvis vi havde 13 cirka gram krudt, jamen, så skulle vi nå op på den ønskede udgangshastighed på mundingshastighed på 450 meter sekundet. Og heldigvis så havde vi en lille smule refereret ind i, fordi i sådan en bandoleramme havde betjente dengang en hel række apostle, som er sådan små beholdere, træcylinder, som vi havde en formålt mængde krudt i, som de brugte til at hælde ned i løbet i forbindelse med laveprocessen. Den indeholdt faktisk lige omkring 13 gram krudt, så det gik vi med som udgangspunkt til det, vi kalder for forsøg. Fordi nu vil vi godt vide noget om den længde, den her musketkugle kunne bevæge sig i. Vi havde jo en hastighed, og når vi så begyndte at få hastighed og længden, den bevægede sig i, så ville vi virkelig begynde at kunne få en historie på de kugler, vi finder ude på slagmarken. Hvor kom den fra, og i hvilken sammenhæng er den endt, hvor vi finder den? Og hvor langt har den været i svæv, og hvor mange gange har den studset på jorden, og
hvornår stopper den med at trille? Det var sådan noget, vi rigtig gerne ville finde ud af. Og så blev vi nærmest nødt til at vende et regnestykke om, og for at få den her forklaring på, hvor kuglen kom fra. Så vi skalerede det forsøg, vi havde lavet før, op til 13 gram krudt, og denne her gang, der sagde skytten Dennis, ja, det vil han rigtig gerne. Og så kom der med det kæmpe store maskineri. Det foregik på Rømø, og det er et af de eneste steder i Europa, hvor man kan lave den her slags forsøg med skarpt. Blandt andet laves der også angreb med fly derude. Og så på billedet, der kan I se, der har vi bagsiden af den station for alt vores måleudstyr, og til venstre har vi en rullende datacentral simpelthen. Og vi arbejdede med nogle ret kraftige radar, en V0-radar og en dobbeltradar, som kommunikerer via satellitter. Og det er altså sådan en radar, der er så kraftfuld, at når den bliver tændt, så skal man ikke stå foran den, medmindre man vil få kortet sit liv. Og de her radar kunne simpelthen give os 130 dataer på 3 sekunder. Og i alt så var der 30 mennesker tilknyttet det her forsøg ude på Rømø. Og så bliver den skudt af, og så bagefter, så skal vi finde de her kugler. Og vi havde meget naivt malet kuglerne i forskellige farvekoder, så vi håbede, at efter hver omgang, så kunne vi gå ud og finde dem. Og vi har selvfølgelig GPS-måler med, og langs stranden, så er der, kan man sige, målstænger i jorden, der viser hver 50. meter. Den afstand, vi gik, den var meget længere, end vi havde troet, vi skulle gå. Fordi kuglerne, de nåede helt ud i klitterne, I måske kan se på billedet, altså helt ud i græsset. Og det forbavsede os. Og så midt under forsøget, så gik der altså noget galt. Der kommer en krise. Ja. Og krisen, det var møgvejr. Altså, vi havde noget, vi havde ønsket os, og det var jo selvfølgelig, at vi kunne få den her udgangshastighed på de her 460 meter i sekundet. Men det var så fugtigt den dag, så krudtet blev så påvirket, så vi nåede faktisk ikke op på de der 450 i nogle af skudene. Jeg tror, vi var omkring 400 på det, der var tættest på. Og den her tunge fugt, den slog så over i regn, og det her regn, det slog så over i vores computer. Og så skete der det, at der var en knap, der satte sig fast ud på lydknappen, og så begyndte at lide alle de der data, vi har stået og tastet den efter hver skud. Men vi fik det rettet heldigvis, og computeren virkede, den havde ligget meget, meget længe på køreturen hjem til Fyn igen, under en varmeblæser. Men de havde heldigvis også inde på datacenteret bevaret alle data, så heldigvis så gik det ikke tabt, som vi havde forestillet os. Men så kom højvandet lige pludselig. Og det vil sige, at vores skydeforsøg blev afbrudt af højvandet. Så vi fik i alt, tror jeg, 15 skudserier. Og vi havde nok ikke regnet med, at det var så tungt et apparat at håndtere. Og vi kunne godt have ønsket os, når vi kigger tilbage på måske en uge, men så lang tid kunne vi jo ikke have dem. Fordi de var allerede på det tidspunkt her i gang med at forberede en masse ting i forbindelse med Ukraine. Men der er lidt data, vi kan kigge på her. Og det, der gør os klogere, det er jo dels, når vi kigger på den øverste til venstre. Det er noget om, hvor langt at den her kugle bevæger sig, fra den har forladt mundingen. Og I skal vide, at i det forsøg her, der havde vi våbnet på en skydestander, det vil sige, at vi skød med ingen elevering, så den skød fuldstændig lige ud i en soldats højde, sådan en gennemsnitshøjde, og så fik vi, hvor mange meter den sådan bevægede sig ud, og hvor mange sekunder den var op det. Og den kom jo langt ud, men det, der var især interessant for os, det var jo, når vi skulle finde ud af, det er vigtigt for os at vide, hvor kuglen den havner henne, i forhold til det findsted på spredningskortet. Når vi finder sådan en kugle, så kan vi jo kigge op i terrænet, og så begynder vi at se os for der ligger jo kugler både til højre og venstre og alle mulige steder fra, kan vide, hvordan vi skal forstå, at den ligger her. Det var sådan den opgave, vi har givet os. Hvad er den en del af, hvilken batalje kan vi referere ind i et eller andet her. Så derfor så var det vigtigt at vide, hvor langt den egentlig kunne bevæge sig fra mundingen. Det næste, der var vigtigt, det var at finde ud af, inden for hvilken effektiv afstand af våbnet det virkede. Og vi havde jo spurgt
Og vi har fået det bedste svar, det fik vi fra Krigsmuseet, som sagde, det kan man ikke sådan bare sige. Men ellers så havde vi fået at vide, det var sådan, første nedslag omkring 140 meter. 170 meter måske, men omkring det omkring. Og det vi kan se på den her med en lille mængde krudt, det var 9 gram krudt, det er, at vi faktisk ude på cirka 200 meter inden at kuglen rammer jorden første gang, og det er med ingen elevering. Og det vil sige, at hvis man, nu er jeg ikke soldat, så det ved I sikkert bedre end mig, sådan noget her. Men jeg vil jo i hvert fald regne med, at jeg vil skyde og ramme, inden kuglen rammer jorden først. Så en effektiv kampafstand, den kunne sagtens være 200 meter, og dermed så kan vi jo så også få, kan man sige, et blik i, hvor lang af kampafstanden den har været inden repositionering. Men vi kan også samtidig se, hvor mange joule at kuglen har i sig. Og der kunne vi jo se, nu skal vi lige se på den næste. Det er på den næste. Der er joule, man siger, at 80 joule, det er dødeligt. Og der kan vi se, at vi er helt ude på en 500-600 meter, hvor kuglen stadigvæk opdager joule nok til at slå folk ihjel, eller kappe et arm, eller et ben af. Så den her viden gør jo, at når de placerer sig uden for en muskets rækkevidde, så skal vi altså alligevel langt væk fra hinanden, før at man sådan kan føle sig sikker. Og det var i hvert fald helt vildt videre, det var. Ja, fordi de rapporter og forsøg, der var lavet før, der har man aldrig haft muligheden for at få den her DAR-radar, der kan måle joule. Så man har altid kun lavet den første del af skoleforsøget, som vi også var med til, og så lavet en teoretisk udregning ud for det. Så det her, det var virkelig, virkelig, ja, det er fuldstændig banebrydende. Ja. Og vi kunne se, at selv når den har ramt jorden de her 13 gange, så var der stadig energi nok i de her kugler til at brække knogler, når den triller afsted. Ja. Så det her skudafstande, det ændrede totalt synet på, hvor vi også skal forstå, hvor kuglerne måske har startet ved slagmarken. Man kan også sige, at der er jo 1 milliard variationer, der kan forekomme. Krudtet kan være mere eller mindre fugtigt, det er den ene ting. Men når man står uden en skydestand, og man står og håndholder sin våben, der lavede vi et forsøg med en elevering på 6 grader, og det var så med 13 gram krudt, og der var vi altså ude på 1 kilometer, før at vi fik for få joule til at ødelægge folk. Og der var faktisk ikke nogen studsning, før vi kom derud. Ja. Så det var det her enormt store forsøg og unikke. Og hvad så nu? Ja, altså vi kunne vildt godt tænke os at arbejde lidt mere på krudtet. Det krudt, vi har brugt, det er jo moderne krudt, sort krudt. Vi har opskrifter på, hvordan man, altså den krudtblanding, man laver på den her tidspunkt. Men det er ulovligt at lave krudt i Danmark, så det er et ret svært forsøg at få sat i gang. Ellers så har vi noget andet i tankerne. En vigtig del af, når man går ud på sin slagmark, det er, at man finder jo ting og sager over det hele tiden spredt godt og grundigt ind imellem hinanden. Vi har den idé, at det må kunne lade sig gøre og sige noget om afstanden, der er kæmpet i, og retningen, der er kæmpet i. Og det er ud fra nogle forsøg, vi har lavet, hvor vi har spredt en hel masse musketkugler, som vi har malet røde og givet numre på, og en gang om året har vi så en overrække ud for at se, hvordan de bliver skubbet rundt af markredskaberne ude på markerne. Så det har vi sådan i hvert fald en smule overblik over, hvor meget at det flytter sig. Det flytter sig faktisk primært vertikalt og ikke så meget horisontalt. Og så kigge på de forskellige spredningsmønstre, der er. Vi kan se, at når man skyder, det kan vi se på de nye skydeforsøg, vi lige har snakket om, der kan vi se, at skytten står ligesom for enden af et rækstange og skyder med afdrift både til højre og venstre, og der er afdriften mindst, mens at man kan sige skydelængden af den, der varierer mest, så man kan ligesom tegne sådan en vifte fra mundingen og så ud til der, hvor kuglen ligger sig. Hvis man gentager den ved siden af hinanden, så vil vi få et ganske bestemt mønster. Det mønster vil vi se, om vi kan genfinde, når vi er helt færdige med at lægge vores spredningskort.
færdig op, så vil vi kunne se, om vi kan sige noget om retningerne, der er skudt i. Vi vil også forvente, at der er forskellige deformationsgrader af de her bløde bygbuler, som vil ændre sig, om de har skudt igennem, eller de ikke har skudt igennem en flok. Derudover så skal vi også til at få skrevet alt det her, vi har arbejdet på så mange år ned i nogle store artikler. Det er jo både de her forsøg, men også artikelser af kildemateriale, der er blevet samlet, og kortsamlinger. Og noget af det, vi rigtig godt kunne tænke os nu, det er også at lave noget komparativt og kigge på andre slagmarker for den her periode, og se om vi kan genkende til noget af det, vi finder der. Og der kunne vi rigtig godt have brug for hjælp, fordi det er hårdt, når man er alene i sådan noget, og jo flere øjne, der kigger på det, desto klogere bliver vi. Man kan sige, at det vi har gjort siden 2008, for det er sådan et simrer-projekt, som står på ovnen og simrer stille og roligt, og så bliver der sat fat i noget, så ligger der hvile, så ligger, så tager vi fat igen. Men vi bliver ved med at have nye spørgsmål, og de der spørgsmål, de kan være svære at svare på, bare ud fra vores materiale. Alene, så som Nikolaj siger, andre slagmarker fra samme periode helst, kunne vi godt have brug for at få kigget på. Vi kunne godt have brug for at kigge på et samarbejde med nogle folk, og det kunne være jeg for eksempel, ikke, som kunne være med på, at vi fik undersøgt forskellige typer slagmarker rundt omkring. Og det er jo også et projekt, vi har. Det vi prøver, for at gøre det sådan helt enkelt, det er jo, det vi prøver, det er at forske i, hvordan man forsker i slagmarker. Fordi det, der er lidt specielt med arkæologi, det er lige så snart, at Nikolaj og jeg, eller nogle af de andre, der er med os, vi tager en ting ud af slagmarken i en lille pose og tager den med hjem, så vil den for altid være væk fra sin sammenhæng. Vi vil aldrig kunne føre det tilbage, medmindre vi hele tiden holder styr på data. Så det vi har gjort siden 8, mens det er simmer, det er at blive ved med at samle data ind, og det er så primært de her bygninger her. Ja, og det var det. Tusind tak, fordi vi måtte holde det her lille oplæg. Nu prøver jeg at stoppe delingen, så vi også kan se jer. Ser vi. Sådan der. Tusind tak. Det var spændende at høre om især jeres nye metoder, som er ret revolutionerende i det her felt, og det kræver jo også netop, at man samarbejder tværfagligt. Har I også haft folk med detektor til at sådan specifikt registrere kugler? Ja. Ude på slagmarken. Det har faktisk været et grundsten i hele det her projekt. Ja. Men det skal være en særlig slags, fordi der er flere af de